Og så bliver den lidt større, den her ring, så vi kan se lidt mere. Vi har allerede fundet ham. Hold da helt op. Det er sgu bedre, end jeg troede til at finde rundt i det her mørke her. Har vi en lille ting, vi kan lave Pokémon op med? Vi har Orange Berries. Ja, vi giver bare to af sådan nogle til Cashmaker. Så skal vi allerede mod styrkelederen Brawly. Gik meget tæt, kan man godt sige. Og vi starter med Laura. Hvad har du så at sige, Brawly? Jeg er Brawly, jeg er Dewfort styrkeleder. Jeg har surfet på de stærke bølger her i området. Og jeg har vokset mig meget stærk i den her i den meget mørke grotte. Så vil du udfordre mig? Lad mig se, hvad du er lavet af. Jeg er lavet af kød og blod og ben og sådan noget. Nå, Brawly, hvad har du? Nå, hvor er det nuttet! Du har en Clefable! Hvor er det sødt! Den passer dig meget godt, må jeg sige. Critical og Poison, sådan. Det går meget godt indtil videre. Blizzard, what the fuck? Hvordan er den Clefable Blizzard? Hvor sindssygt, mand. Jeg har en fornemmelse af, at jeg skal skifte ud. Ellers ender det meget galt for Laura, hvis den får lov til at ramme sin Blizzard. Jeg bliver bare Snake. Den er næsten nødt til, for han er næsten eneste, der kan klare det. Eller... Hold nu kæft, hvordan kan den her Blizzard, den her Clefable? Det var jo bare uretfærdigt. Den lærer... Wow, ja. Hvordan er den Blizzard? Det var bare... Det var sindssygt. Nå, vi ser det ud til at have klaret det alligevel. Nej! Super Potion. Nå, så lader det selvfølgelig næsten helt op. Kom så. Poison Tail. Thunder! What the fuck? Åh, Snake. Hvad sker der for, at den har så stærk angreb, den her ting her? Det er godt, at Snake han har shit skin, så det er, at den ikke kan blive paralyzed på den måde, det er så nemt. Snake han er sgu ligeglad. Han fortsætter bare. Lidt lige meget. Åh, Alakazam. Hvad fuck, mand? Hvad sker der for de stærke Pokémoner her? Prøv med Ninja Bee. Mod den her ting her med to skeer og et overskæg. Hvor er det sindssygt. De skal være så stærke her i. Men nu håber jeg ikke, at den her også har Thunder og Blizzard og alt muligt. Det ville bare være sindssygt, hvis den også havde det. Skill swap. Det er faktisk ikke særlig godt. Fordi nu har jeg meget lavt attack. Og det er det, lige sagt, hvad jeg... Nå okay. Bare glem det, jeg sagde. Eller kan samme ud af billedet nu. Det er lige meget. Farvel, eller kan samme. Så. Sandslash. Den kan cap 1260 klare. Den er ikke så skræmmende alligevel. Men stadig, den er på level 19. Åh, det skader ikke så meget, det der. Kom så flere gange. Kom så, Cap! Kom så, Cap! Det er godt, det der. Pretty good. Skal det lige her til halvdelen? Dynamic Punch? What the fuck? Hvorfor er den så sindssyg angreb? Hvorfor er de alle sammen så sindssyg angreb? Hvor er det utroligt. Og uretfærdigt. Nå. Cap han er ligeglad. Han rammer stadigvæk.
tog det ret ondt at blive ramt af en Damage Punch fra Saneslash, fordi den har to kloer og kløer til at slå en med. Det gør nok ret næs. Men en gang til, så skulle det være nok til at slå den her Saneslash ihjel. Nå, så har han lige selvfølgelig et bær på sig. Citrusbær endda. Bare for at gøre det lidt mere træls. Godt, Cap. Cap, han er ligeglad med at være forvirret. Kom så, Cap. Ej, kun to gange. Men Cap, han åner det her ret meget. Cap, han har styr på det. Hyper Beam, what the f***? Cap, nej, Cap! Åh, to tilbage, what? Hvor er det vildt? Nej, Cap! Nej, Cap, han dør nu, nej! Ej, Cap, nej! Hvor er det trist! Hvor var det fantastisk, den overlevede en Hyper Beam, og så døde den lige af Sandstormen. Hvor er det trist. Vores første død. Lad mig lige ændre det med det samme. Herinde. En død. Og så fjerner vi også lige Stefan eller Cap derfra. Farvel, Cap. Nej, Cap. Hvor er det trist. Vores første død. Hvorfor har den også Hyper Beam, den Saneslash der? Det er overpowered. Og det var færdigt. Åh, Cap. Lorte Saneslash, mand. Og så lader han lige op igen, bare for at gøre det hele lidt mere træls. Hvor er nederen ham her, Brawly her? Hvad er, hvorfor har den der også Hyper Beam? Hvorfor? Vent. Den er Dynamic Punch. Det er ikke særlig godt. Det er helt vildt godt mod Laura. Vi bruger Stefras. Både Darman, Dynamic Punch og Hyper Beam kan ikke ramme Stefras. Har det virker ikke mod spøgelser. Så kan du lære det. Det kommer til at tage lang tid det her, men jeg tror det kommer til at virke. Selvfølgelig ikke hvis den bliver på Rock Tomb på den her måde. Prøv at få den til at sove. Få den til at sove, kom nu! Så slikker vi på den på gangen. Altså. Åh, det er ikke særlig godt det her. Saneslash owner mig lige nu. Kom så, Cashmaker. Du kan klare det, det tror jeg på. Og så vågner han også lige i det her omgang, selvfølgelig. Hyper Beam igen! Hvor er det sindssygt! Cashmaker, hold ud! Cashmaker, nej! Åh, han owner mig lige nu. For helvede. Cashmaker. Nej. Alle vores krasbukkermander ryger nu. Åh, hvor er det svært det her. Kom så, Laura. Nu må jeg håbe på, at Laura kan overleve et par angreb. Genoplader det godt. Nu kan jeg lige fjerne Cashmaker ud fra siden af. Ej, så overlever den Sanchez lige på den der. Hold nu kæft. Men en til, så skulle vi klare den. Men den er ladet op igen. Åh, yes, den missede. Det er godt. Åh, vi klarede den. Der var ofre i det her, men vi klarede dem. Hvor er det også sindssygt, at hans Pokémon skal have så gode angreb. Men vi klarede den.
kæft et røvhul. Men vi fik da mest af vores nye badge. Knuckle badge. Og nu vil vi bruge flash, det er godt, godt, ja det er fint. Og så giver man også et TM, der låter bulk op. Nej, de døde! Hvor er det trist! Åh, kæft et røvhul ham her. Det var bare unfair, at hans Pokémon skal have så god angreb. Det giver ikke nogen mening. Åh, hvor er det trist. Så tager vi Cashmaker her. Bund ind i den her boks. Og så ændrer vi navn på den her boks til er der noget ø det her der? Nej, det er der ikke. Så der er vi det sådan her døde. Cashmaker. Og cap. Nej, ups. Jeg vil prøve at tage dens quick claw fra den. Vores to på første Pokémon er faldet. Hvor er det trist. Nå. Så får vi da nogle nye medlemmer. Og jeg skal uden tvivl have Jack på mig. Det var bare for fedt. Og af de her to... Jeg tror næsten meget, det skal være Kim her, vi skal bruge. Så det bliver Kim. Vi sætter på holdet. Ja, ja. Så vil jeg lige bruge et par sekunder på at putte dem på siden af holdet her. Sådan. Så har vi Kim og Jack på holdet. Super duper. Lad os kigge lidt på dem. Jack og Kim. Fantastisk. Jeg er virkelig glad for Jack her, det må jeg sige. Det er virkelig awesome. Jeg har længe ville bruge en Nidoqueen i et eller andet spil. Som jeg, et eller andet Pokémon-spil, som jeg spillede. Nå, Rocktoon, de kan begge to lære det. Men jeg tror, det er Kim, der har mest brug for det. Lad mig lige hurtigt tjekke, hvad nature var, Kim. Serious nature. Det er... Nå, det er det sgu lige meget. Serious nature. Fordi at Meditite, det er ikke... Den er både fight og psychic type. Og fight, kampangreb, de er bedst, når man er højt attack herinde. Og psychic... angreb de bedst, når det er, at man har høj special attack. Så det er svært at kunne variere det, men dens nature gør sådan, at den går lige højt op i alle stats, så den kan angribe med både special attack og almindelig attack. Og det er fint nok. Men nå. Vi skal egentlig også lade op. Det må jeg ikke glemme at gøre. Sådan. Så det er videre i livet. Det kan godt være, at de skal træne. Jack og Kim først. Ja, det tror jeg lige, jeg gør. Men der er noget, jeg kan skaffe mig nu, som skulle forbedre det meget mere træning. Og den slags. Så vi skal tilbage til Petalburg her. Men lige putte den anden Pokémon i front. Så. Umbreon. Raichu. Fordi der er en ting heroppe ved Demon Goods, vi kunne få, når det var, at vi havde leveret. Noget til... Hvem er du egentlig? Du var der ikke før, var du?
Nå. Men når vi havde leveret noget brevet, tror jeg det var, så kunne vi få noget af ham herinde. Men jeg er ikke sikker på, om det var brevet, om vi skal overleve, eller om det var den der pakke der, vi skal overleve. Yes, det var kun brevet, vi skulle have. Experience share. Det gør træning så meget nemmere. Jeg kan lige bruge sådan. Når man giver det til en Pokémon, så den kan holde det, så behøver man ikke have den i forrest i rækken og kæmpe, før den får XP. Så kan man, lad os sige, vi kæmper med Steadfast. Så deler den dens XP, den får for kampe med Jack, fordi den holder den her experience her. Så er det rigtig smart. Så behøver man ikke, så kan man træne Pokémon uden at skulle bruge dem. Hvilket er rigtig smart, når det er, de er så lavt level der. Kom nu. Sådan. Så det var fantastisk. Så kan vi tage tilbage igen. Og vi kan cutte herinde faktisk. Fordi så er der vist bare træner og den slags den her vej. Eller på ting måske bare. Hvad ved du? Miracle Seed. Fantastisk. Det forbedrer græs. Type angreb. Og vi har faktisk kun én græs-Pokémon tilbage. Nå, var det trist. Før havde vi jo et fuld, næsten fuldt græs-team med tre græs-Pokémoner, men det har vi jo ikke mere, fordi de er døde. Køb nogle Pokéballs. Åh, det er godt, du siger det. Det skal jeg huske at gøre. Jeg skal have nogle Pokéballs, det er rigtigt. Tak, fordi du lige mindede mig om det. Jack, det var godt, du lige mindede mig om det. Der var lige en Great Ball her. Så det skynder os tilbage og får os nogle Pokéballs. Godt, du lige nævnte det. Sådan. Og vi kunne få Pokéballs her. Ja, det går 15 af. Det går på Potions også. Ah, måske 2 Super Potions. Sådan. Så har vi også lidt Pokéballs. Til at kunne fange flere Pokémoner. Som vi nok også snart kan gøre. Der var en ting her. Raichu! X-Attack. Dronfaren. Dronfaren. Det var ikke den her vej, nej. Og her havde jeg været godt så. Så kan vi tage ud og sejle igen. Kom her. Så skal vi først til Dewfort, og så skal vi til Slateport derfra.